360-graders kameraet forbinder kameraer foran og bagpå og i sidespejlene med ultralydssensorer i for- og bagkofangere for at hjælpe med at manøvrere. Kameraerne viser forskellige vinkler af køretøjets omgivelser på midterskærmen, mens sensorerne måler afstanden mellem dit køretøj og en forhindring og udsender et lydsignal, når forhindringen nærmer sig. Når bakgearet er aktiveret, vises 360-graders vinklen automatisk på midterskærmen. Du kan derefter se vinklen fra bagsiden af køretøjet samt fugleperspektiv. Hvis du hurtigt skifter fra bakgear til fremadgående gear, ændres visningsvinklen. Du kan derefter se vinklen fra frontsiden af dit køretøj samt fugleperspektiv. Når du er i fremadgående gear, kan du også tænde 360-graders kameraet manuelt. Når køretøjet holder stille, skal du gå til sektionen Køretøj på Open R-Link multimedieskærmen og vælge 360-graders kamera. Afhængigt af dine brugerdefinerede indstillinger, kan du også slå denne funktion til via knappen Favoritter på rattet. Funktionen slås automatisk fra, når du kører med over 10 km i timen. Når funktionen er slået til, kan du vælge visningsvinklen ved at vælge den direkte på midterskærmen. Forbedre dit udsyn ved at trykke her for at se omgivelserne fra køretøjets front- eller bagvinkel. Det vil ændre sig, som du drejer rattet. Du kan også få vist fugleperspektivet, der viser en 360-graders vinkel af køretøjet ovenfra. De billeder, der videresendes fra forsiden og bagsiden af køretøjet, har faste og bevægelige streger. De faste streger i tre farver viser afstandene fra din kofanger. Grøn angiver en afstand på ca. 1,5 meter fra køretøjet. Gul ca. 70 cm. Og rød 30 cm. Når du når den røde zone, skal du bruge billedet fra kofangervinklen til præcisionsparkering. De blå streger i bevægelse viser køretøjets bane og ændres, som du drejer rattet. Anhængerens streg viser banen for køretøjets anhængertræk. Linjen afhænger af vinklen på rattet. Dette giver dig mulighed for at komme så tæt som muligt på trailerens kobling. Tryk her for at få en panoramavinkel for og bagfra. Tryk her for at få en kombination af køretøjets fugleperspektiv og to sidevinkler. Benyt denne nøgle til at få adgang til 3D-visning af køretøjet og dets omgivelser. Du kan se disse omgivelser ved at skubbe fingeren på berøringsskærmen og bevæge dig rundt om køretøjet. Du kan få vist en anhængervinkel på multimedieskærmen, når du er i fremadgående gear. Hvis du vil slå dette til, når du trækker en anhænger, skal du gå til afsnittet Køretøj på Open R-Link multimedieskærmen og vælge menuen 360-graders kamera. Et udsyn over omgivelserne bagfra vises derefter i ca. 30 sekunder. 360-graders kameraet er også udstyret med en autozoom-funktion. Dette udløses automatisk, hvis ultralydssensorerne registrerer en forhindring og skifter fra det aktuelle display til et, der viser forhindringen. Hvis der registreres en forhindring, vises et pop-up-vindue på midterskærmen, der viser forhindringen. Tryk på dette ikon for at få vist billedet på fuld skærm.
Når parkeringsassistance er tændt, kan du se eventuelle forhindringer omkring dig, der er tæt på. Du kan trykke på dette ikon for at justere nogle af 360-graders kameraets indstillinger. Brug denne tast til at slå de faste og bevægelige streger til eller fra. Tryk her for at slå anhængerens streg til eller fra. Denne sidste tast slår automatisk zoom til eller fra. Skub fingeren hen over indstillingslinjerne for at justere billedets lysstyrke, kontrast og farver. Husk, at denne funktion er et hjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Da kameraet ikke giver dig et komplet overblik over omgivelserne, skal du altid være opmærksom og udvise forsigtighed, så du manøvrerer under de bedst mulige forhold.